Hej med jer. Hej med dig. Tak fordi du har lyst til at kigge med. Det her, det er sådan et totalt konkret webinar, eller en konkret fremlægning af årsforløbet Sjælsguidet. Det er et årsforløb, der starter til august af 10-11 måneders varighed. Vi er færdige i juni 27. Og ja, jeg vil fortælle om, hvorfor jeg har lavet det, hvordan det er bygget op, hvem det er for, hvordan det adskiller sig fra andre forløb i samme boldgade som det her. Men startende ud med, hvorfor jeg har skabt det her forløb. Og det er jo altså alt, hvad jeg laver i min forretning, det er det, jeg selv har savnet. Det er det, jeg selv har ønsket mig at kunne finde tidligere på min rejse. Jeg har lavet den spirituelle værktøjskasse, som er et mindre forløb, fordi jeg synes, det manglede i verden. Og jeg har også lavet Sjælsguidet, fordi jeg også synes, at det har manglet. Og det er et forløb, hvor altså det er den her kombination af at arbejde med det intuitive, guidede, og under intuitiv, så der skærer jeg altså alle klarsanserne ind over os. Kanaliseringen, kontakten opad, hvordan den så indfolder sig ud ved den enkelte, for det er nemlig forskelligt, hvad vi har evner for. Så det er et forløb, der både beskæftiger sig med det intuitive, klarsanserne, manifesteringsarbejdet og shamanismen. Og shamanismen, det er meget med den vinkel på at arbejde med gruppeforløb, ceremonielt arbejde, årstidsfejringer. Så vi arbejder både med en til en, men også med det her med at holde rum for flere på en gang. Så på den måde, det synes jeg, der har manglet denne her med begge vinklerne, fordi jeg mener, at grundlaget for at holde rum for flere, det er at være sikker i sin intuition, have tillid til den, kende sine sanser og vide, hvordan man arbejder med dem. Derfor er denne her kombi af intuition, shamanisme og manifesteringsarbejdet. Og manifesteringsarbejdet, det handler simpelthen om, jeg vil ikke lære nogen noget, som de ikke kan gå ud med i verden, hvis de vil. Så den vinkel har vi med. Det er det der med at sætte det ud i verden, gå vejen, gribe faklen, træde frem. Ja. Konkret får man med på det her forløb, altså man får værktøjer og øvelse i at holde en-til-en samtaler, læsninger på klienter. Og så udfolder man så jo de her evner, undersøger dem. Og det medfører også en personlig transformation, det vil det bare altid gøre, fordi selvudvikling og højden af ens evner, niveauet af ens evner, det går hånd i hånd. Altså vi kan ikke bevæge det ene uden at bevæge det andet. Så der medfølger selvudvikling, transformation. Og det gør der også i kraft af, at du får nogle skub og nogle tryk. Og, altså jeg ser det jo som min fornemmeste opgave i det her forløb. Det er at sikre fremdrift. Så jeg skal sikre mig, at deltagerne bevæger sig. Og det prøver jeg at gøre med både kærlig hånd og ved at skubbe lidt, inspirere, motivere, en blanding af tingene, men det gør, at noget vil ske, fordi det skal der. Sådan er det, når man arbejder med mig, der skal udvikling på, ellers så, altså, det giver ingen mening, hvis ikke at det fungerer. Og så slutter man af og får et certifikat og går til eksamen. Der er en ekstern sensor på en af de sidste dage i forløbet. Et certifikat med titlen Sjælsguide og Spaceholder. Hvad man kalder sig, det er ikke beskyttede titler, men det er det, der er målet. Og det er det hele det her, fordi man kan sige, et eksamensbevis i noget, der er så diffust som det her. Men for mig der er det jo, altså det er nødvendigt, at vi har et mål, vi har en afslutning, vi har et kompas til at navigere rundt omkring, hvornår at tingene skal køre og nå hen til et eller andet vist niveau. Ja.
Forløbet det er bygget op, sådan at vi går fra det intuitive en til en, og videre ind i shamanismen, og manifesteringsarbejdet ligger sådan ret ongoing hele vejen, og det gør arbejdet med mod også, fordi mod det er jo også en forudsætning for, at vi kan bruge det her til noget, og man skal også være modig for at stole på sin intuition, så det ligger ongoing. Og det fungerer på den måde, at vi har nogle fordybelsesdage, 10 fordybelsesdage fordelt ud over det her år. De kommer sådan parvis, så det er 5 gange 2 dage. Og på fordybelsesdagene, der arbejder vi meget praktisk. Vi øver, vi går i ceremoni, vi laver det her dybe arbejde, som kræver, at vi er i samme rum. Hvorimod det mere teoretiske, som der selvfølgelig også er masser af, fordi du får selvfølgelig også værktøjer. Det kan være, at der er deltagere, der kommer ind, der aldrig har haft det en til en på nogen måde før. Og så får man selvfølgelig nogle værktøjer at navigere ud fra. Og de kommer i en lærebog, som jeg har lavet, og via online moduler, cirka hver 14. dag, fordelt hen over især starten af forløbet og ind til foråret, og så bliver der lidt mere ro på der. Så praksis, når vi mødes, teoretisk online, og ugentligt er der så de her cirkelmøder, som har vist sig på det hold, der er i gang nu, at det er bare virkelig fantastisk, fordi det er der, vi mødes, det er der, vi både deler vores personlige rejser, men også deler erfaringer, udveksler erfaringer, og der er selvfølgelig spørgsmål til online materialet, spørgsmål til det udleverede skriftlige materiale, det tager vi der. Men det er bare virkelig et fantastisk rum for de studerende nu, også i forhold til, at vi er blevet virkelig en sammentømret gruppe, ikke også? Altså det er virkelig tæt, og det er takket være de her ugentlige cirkelmøder, hvor vi, fordi vi følger med, vi følger virkelig med, og det er jeg simpelthen bare super tilfreds med, at det er en del af forløbet, fordi det giver virkelig noget tryghed, når man går ud i det her arbejde med klienter, arbejde ud af, prøve noget af, der er så diffus som intuition, så er det bare mega fedt at have en flok i ryggen. Ja. Og hvad adskiller så det her forløb fra andre sådan lignende, altså det kunne være, man kunne sammenligne det med en clairvoyance-uddannelse. Og der vil jeg så sige, at jamen det er jo især nærværet på det her lille hold. Der bliver mellem 8 og 12 pladser på det hold, der starter til august. Jeg tror nærmere, det bliver 8 end 12, vil jeg sige, fordi jeg har et tal inde i hovedet, der hedder 9. Vi får se, om den holder stik. Men det er nærværet på det her lille hold, der er virkelig særligt og unikt. Det er også den meget sådan undersøgende, afprøvende tilgang. Altså, jeg er sådan meget imod dogmer, jeg er meget imod regler, jeg er meget imod opskrifter, som skal følges, så det er der bare intet af. Der er inspiration, der er motivering, der er idéer, som jeg serverer, men der er ikke regler og dogmer. Og det tror jeg, det er ret unikt, og det gør også, at de mennesker, der sidder på holdet, kan være ret unikke og kan finde helt deres egen vej. Og det er det, jeg synes, der er stærkt ved det her forløb. Det er jo, at det er jo ikke en uddannelse i én metode. Det er et studieforløb i sin egen metode. Så find frem til sin metode, og selvfølgelig får man de her værktøjer, som jeg siger, men det er primært den der med at finde sin egen vej. Og så er der selvfølgelig den her kombination med, at det er en til en og grupper. Det ved jeg ikke, om der er så mange andre, der gør i, men for mig at se, så åbner det nogle muligheder op, og det åbner også op for, at de studerende kan specialisere sig lidt i det, de interesserer sig for.
Så her kan man frit vælge, altså man bliver ikke tvunget til at øve en masse gruppe, hvis det er en til en, man brænder for. Men der vil stadig være noget i forhold til at øve og lave meditative guidninger for eksempel. Øve at holde rummet for sine medstuderende, om man så breder det videre ud og bruger det og øver det på øveklienter, det vil være forskelligt. Ja, og så er det jo bare unikt, at vi har alle de her, at vi har 3 søjler, eller 3 ben på uddannelsen, ikke? At der både er intuitionen, shamanismen og manifesteringsarbejdet. Ja, jeg får tit det største spørgsmål, folk kommer med, det er meget de der, hvad er det med de der øveklienter? Hvordan fungerer det? Og til det så vil jeg sige, at jamen, altså jeg opfordrer helt klart til, at man har øveklienter, og jo flere, jo bedre. Jeg har en øveklientgruppe, hvor man kan finde øveklienter fra, og man kan både finde til at møde op. Det hold, der er i gang lige nu, jamen jeg ved, der er en, der har haft klienter med i skoven. Der er nogen, der har gjort noget online. Der er også nogen, der har haft fremmøde. Altså det er simpelthen, det indretter man efter, hvad du føler for. Så det er virkelig men jeg opfordrer til, at man afprøver tingene. Hvis man har en idé om, at man kan kun det her med ægte fremmøde, at der sidder en i samme rum over for en, så synes jeg helt klart, man skal lege med og tage nogen online, simpelthen for at mærke, er det her en forestilling, jeg bygger op inde i mit hoved, eller er det sådan, jeg er? Så der er meget legeplads i det her. Det håber jeg, du kan fornemme, at der er rigtig meget eksperimenteren. Og det er jo det, der er i sådan et år her. Der er ingen forventninger om noget perfekt. Der er ikke nogen forventninger om, at alt er spot on rigtigt. Der er et rum til at lege, udforske, udfordre og lære sig selv og det her nye univers at kende på en tryg måde, fordi man har mig, og man har holdet i ryggen hele tiden. Og vi er virkelig på hele tiden. Altså ugentlige møder og en messenger-tråd, der også kører ind imellem. Så det er fantastisk. Det er virkelig skønt. Ja. Til sidst her, så vil jeg lige fortælle, hvem det er for, det her forløb. Ved du hvad, jeg vil starte med, hvem det ikke er for. Fordi den er faktisk næsten nemmere. Det er i hvert fald ikke for mennesker, der vil have en opskrift. Altså og det er heller ikke for mennesker, der er sådan meget konspiratoriske, fordi at det er jeg ikke, og det kan blive nogle klass i det. Det er ikke for mennesker, der er meget psykisk sårbare. Altså man skal være klar til det. Så det er for mennesker, der virkelig mærker et kald. Det er for dig, der føler, at det her, det er det, der føles freaking rigtigt for mig. Det er for dig, der altså du kan både have kort erfaring med andre, altså du kan have taget andre spirituelle uddannelser, eller du kan føle dig helt ny. I mit univers, så er det virkelig underordnet det der med erfaring, fordi at hvis vi forestiller os, at vi lever her, og det her det er et ud af mange liv, vi aner ikke lige nu, hvad du har med fra tidligere tider. Det er jo også en af de ting, vi arbejder med på forløbet, det er at hive lidt af det frem. Og man kan sagtens have beskæftiget sig med noget i sit normale virke, som virkelig vil finde en meningsfuld udfoldelse her. Altså man kan både være sygeplejerske, leder, man kan have alle mulige kvalifikationer, som er sådan rent jordiske, men som bare lige pludselig viser sig at give sindssygt meget mening i den kontekst her. Så på den måde, vi er alle sammen erfarne,
om ikke andet, så har vi det fra de tidligere tider, fordi jeg er helt sikker på, hvis man føler sig kaldet til det her, og hvis man føler sig kaldet til min indgangsvinkel til det, så hvor vi har fødderne på jorden, men vi arbejder alligevel magisk, så vil der ligge noget i din bagage, og det kan ikke undgås. Og jeg tror i det hele taget, det er det, som jeg vil slutte lige denne her lille introvideo af med. Det er det her med, at det er jo hele min mission. Det jeg ønsker, det er at hjælpe flere til at træde ud som magikere. Træde ud med faklen i hånden. Turde gå frem med det, man har på hjerte. Om det så er at komme ud som en til en, eller om det er at male billeder, eller sidde i sit lederjob og arbejde spirituelt på en helt anden måde. Det handler bare om at få nogle mennesker ud, som tør at gribe faklen, men som samtidig har fødderne på jorden. Det er mega vigtigt, at vi går ikke ind i denne her med, at man skal forlade hus og hjem og vende hele sit liv på hovedet. Vi går ind i, at hus og hjem, det er det vigtige, for vi lever her på jorden lige nu. Men adgangen til den magiske verden er bare mind-blowing, og den kan udvide den her bevidsthed, der kan blive meget, meget større. Så vi arbejder rigtig meget på, at vi holder jordforbindelsen i det her arbejde. Vi arbejder meget nedad, også ned i moder jord, men det er hele den shamanistiske tilgang jo, så det er en helt anden vinkel. Men for mig, det handler om at holde fødderne på jorden og arbejde højt. Vi arbejder højt, og vi holder fødderne på jorden. Og jeg tror, det var det, jeg havde at sige om det her forløb. Du er meget velkommen til at stille spørgsmål, eller booke en personlig samtale med mig. Afklarende samtale. Der ligger et link, hvor du kan gå ind og booke direkte i min kalender. Fordi så kan vi begge to ligesom mærke ind i, om det er noget for dig. Vi kan have en snak om din situation, og du kan få lov at stille dine spørgsmål ansigt til ansigt. Jeg håber, det har givet mening det her. Ønsker dig en dejlig dag. Hej hej.